Så står jeg her ved Liensgrænten, som er Danmarks største indlandsskrænt, dannet i istiden. Den trækker sig tilbage. Der sker jo både en afsmeltning og en enorm lettelse af tryk på landet, og det hæver sig. Og i dag, nu er der så træer, men i dag, der går den her kystslette, hedder det, hele vejen herfra og flere kilometer i den retning med Tranum og Slettestrand. Den mest besøgte dal er Frostdalen, og den ligger lige heroppe, og der vil vi tage op, så jeg kan komme derop, for der er lige spærret her i dag selvfølgelig. Jeg står her ved Naturcenter Frostdalen, og her er der mulighed, det er både naturskole, her er lejrskole, her er ansat naturvejledere. Man kan komme på guidede ture, man kan komme på almindelige dagsbesøg. Der er svampeture, og så har de en udstilling over området. Så står vi her oppe på plateauet oven for bakkerne ved Lerup Kirke, som ligger der. Og jeg står her lige ved indgangen til Frostdalen, som skærer sig simpelthen igennem bakkerne og hele vejen ned til plateauet, hvor vi først stod. Her står jeg længere nede i dalen. Her kan man se, der er anlagt nogle sti, så man kan komme igennem helt op fra plateauet ovenover og hele vejen ned, hvor den ender ud ved Frostdalscenteret. Der er helt stille hernede. Det eneste, man kan høre, er Vor Frue Kilde, som i øvrigt siges af helbredende kræfter.